I dag skal vi lave noget sjovt. Lige for tiden kommer fastelavn nærmere, og en god lille udklædning kunne være en cirkelinekjole. Og en cirkelinekjole, det er det jo, fordi det er rødt med store sorte prikker. Men fasongen i kjolen er super enkel. Hold ind med elastik, et lille raglan ærme, og der er elastik her ved ærmerne. Og det er lavet i fast stof. Det er altså ikke strækstof, vi har gang i, så det er vigtigt, at mønstret er beregnet til fast stof. Det mønster, vi har brugt, det er i det her tilfælde minikræer. Den, jeg har klippet her, er en størrelse 3 år. Og onion har det samme mønster, altså hvor det er det helt gængse raglanærme og med elastik i kanterne og til fast stof. Onion har 2, og det er på grund af deres størrelser, at den ene går op til 3 år, og den næste går op til 8 år. Så de er alle sammen gode mønster at bruge til faste stoffer. Derudover så skal vi bruge lidt elastik, og jeg har brugt omkring 60 cm til en 3-årig i fast stof. Og vi skal bruge en gennemtrækningsnål, når vi skal have elastikken igennem, en lille markeringspen og nogle kloverklips til at holde sømmene sammen og lidt sytråd. Og så er det ellers bare at sætte i gang. Kjolen består af 3 forskellige mønsterdele. En ryg, som er højst heromme i nakken, og et forstykke, som runder lidt mere ned på forstykket her, og 2 ærmer. Og raglanærme er faktisk ret nemt at håndtere. I det her mønster, som vi har brugt, der er der faktisk ikke forskel på for- og bagstykke. Det er der i nogle raglanærmer, og det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Men her er der ikke forskel på for- og bagstykket i ærmet. Så vi skal lægge ærmet ind imellem forstykket. Og så skal vi have ryggen her. Og det sidste ærme kommer her. Og det skal så syes på herover. Så på den måde syr vi alle ærmer sømmene. Så det gør jeg klar til nu og vil sy sammen på overlukkeren. Nu har jeg lagt mit ærme oven på mit forstykke og lagt raglandsømmene sammen her. Og jeg holder det lige sammen med min klips, min kloverklips. Og her har jeg valgt at bruge overlukkeren til sammensyning. Det kunne også sagtens foregå på symaskinen med en ligeud søm og en tristing zigzag efterfølgende, hvis ikke du har fået en julegave i form af en overlukker. Så vi er klar til at sætte i gang her på overlukkeren. Det er en 4-trådet overlock. Det var den første raglandsøm. Sådan her. Og så er der bare 3 mere at få sat sammen. Så har jeg syet de 4 raglandsømme. Og jeg har lige presset sømmerummen med strygejernet ud i ærmet. Så alle 4 sømme er vendt ud i ærmet. Og det vil sige, så har man nu lyst til at lave en pyntestikning, så kunne man sagtens gøre det nu på sømmen her. Så skal vi have syet ærme og sidesøm, så det her det kommer til at ligne kjole. Så vi skal have den foldet, så vi kan få syet ærme og sidesøm. Så vi lægger den nu ret mod ret. Sådan her. Og så skal vi sy 2 sidesømme. Herfra op over ærmesømmen, som vender ud i ærmet. Og så ud til det nederste af ærmet og i begge sider. Og det foregår også på overlukkeren. Så har jeg min søm holdt sammen her, og jeg starter her nedefra og kører op. Så jeg kører med sømmen her, ærmesømmen, og fortsætter ud til det nederste i ærmegabet. Og her er det altså vigtigt, at begge sømme vender ud i ærmet. Sådan her.
Så er jeg klar til at gøre det samme i den anden side. Så, nu har vi efterhånden noget, der ligner en lille kjole her. Vi har syet sidesømmen, som fortsætter ud i ærmet. Og nu skal vi så lige have kantet vores åbne kanter, så det vil sige så rundt i ærmet forneden, rundt i kjolen forneden og rundt i halsudskæringen. Der skal vi have lavet en afslutning. Og det er så enten zigzag, tristing zigzag på symaskinen eller kantblok på overlockeren. Så jeg kører lige nogle ture rundt om alle de rå kanter, så de bliver lukket af. Jeg starter med at sy rundt forneden med vores kantblok. Og jeg kan godt lide, at sømmerummene de vender rigtigt. Så her har jeg mit forstykke, der er mindst. Så det her det er mit forstykke, og jeg vil gerne vende sømmene ind mod forstykket. Det vil sige så, det her var mit forstykke, så jeg skubber sømmen fremad, så jeg får den ind på forstykket. Og når jeg møder den næste side søm, jamen så skal den anden vej, så den kommer ind på forstykket. Det er bare sådan en lille nørde ting, men det gør tingene så pæne, når de bliver presset op, at sømmene vender rigtigt. Så bare en kantlok her helt ude i kanten af stoppet. Og lige nu kører jeg på bagstykket, så den søm, jeg kommer til her, den skal bare flugte med ind på forstykket. Og jeg laver lige et lille overlap her. Og så det samme tur rundt i ærmerne og i halskanten. Og når vi starter op i halskanten, der har vi også bestemt retningen på vores ærmesømme. Så det overholder vi, at de vender ud mod ærmet, også når vi kører vores kantblok her. Når det vender rigtigt i vores kantning, jamen så kommer det også til at vende rigtigt, når vi skal stikke løbegangen ned senere. Så hænger kjolen fint sammen, og vi har fået kantet alle de rå kanter. Og så er vi klar til, at jeg skal lave løbegangen til at trække elastik i. Så jeg skal have lavet et ombuk på ca. 2 cm heroppe i halsen. Og det samme et ombuk heroppe i ærmerne, også på ca. 2 cm. Jeg syr rundt på symaskinen, men der er lige et gap, et lille hul, står åben på også små 2 cm. Selve oplægningen, der skal jo ikke elastik i hernede i bunden. Men den laver vi også en lille oplægning på omkring 2 cm. Så det er vi klar til nu, så nu skal vi have symaskinen i gang. Når jeg skal lave ombukket op i halsen, så igen vil jeg gerne have, at min start og slut det foregår om på ryggen. Så ryggen er jo lige lidt højere end forstykket, så her starter jeg min søm. Og cirka 2 cm bukker vi ned. Og så skal vi så lave en stikning, og den laver jeg her fra vrangsiden, så jeg er sikker på, at jeg har fat i mit sømmerum, og den laver jeg simpelthen her helt ude i kanten af mit ombuk. Og det er netop i sådan et tilfælde, at det er rart at bruge sine linjer på stingpladen. Sådan syr jeg hele vejen rundt, men stopper altså cirka 2 cm før jeg når min søm, når jeg kommer hele vejen rundt her. Sådan en runding, som der er i halsen, der kan det godt være en lille smule for meget af kjolen, altså sømmerummet er en lille smule mindre. Så tænk på at lave en lille smule holdning i det nederste, og så er det sømmerummet lidt stramt. Det er ikke noget, der, hvis du skulle ske at få en lille fold, der sker noget ved, fordi elastikken kommer ind og laver en masse rynker bagefter. Men hellere sørg for at få det jævnt fordelt hele vejen rundt, i stedet for at få et skævt sømmerum til sidst. Og tænk på, når I kører over ærmesømmene, at vi har valgt, at de skal være presset ud i ærmet. Jamen, den taktik holder vi hele vejen igennem. Det giver altså et pænere slutresultat, når sømmene vender ens. Og nu er jeg ved at nå rundt, så jeg stopper så lige 2 cm før min søm starter, så jeg kan få min gennemtrækningsnål ind.
sådan her, så jeg har det her hul og kan få gennemtrækningsnålen og elastikken ind i. Sådan, det var den øverste kant. Og det samme gør jeg med ombukket her i begge ærmer. Så er vi klar til, at jeg skal trække elastik igennem. Og det er det jo altså, denne her unikke lille gennemtrækningsnål er super god. Det er simpelthen et lille krokodillenæb, som jeg sætter elastikken fast i her. Og lige klipser til, og så har den bare godt fat i elastikken. Og så har den en fleksibel spids, som finder godt vej, så ikke man sådan møfler omkring sømmerum og sådan noget. Jeg tror, I alle sammen har prøvet det der med en sikkerhedsnål, der springer op halvvejs rundt i løbegangen. Det er simpelthen for træls at sidde med. Så her i halsen, der har jeg ikke sådan lige et fast mål på, hvor lang elastikken skal være. Det skal man sådan lidt vurdere lidt på barnet, hvor meget den skal trække sammen. Men ind med gennemtrækningsnålen her. Vi skal lige have det hele med ind her. Sådan. Og så går det altså som en leg at trække elastikken hele vejen rundt her. Så kom jeg rundt. Og så skal vi lige have spidsen ud. Den var der. Og så er det lige at få fordelt rynkerne her, og så skal man så lige lave den vurdering af, hvor stor den skal være i halsen. Jeg klipsede lige gennemtrækningsnålen af. Nu har jeg ikke lige en 3-årig ved siden af mig, men jeg synes, det her det er ved at se meget harmonisk ud. Den skal jo ligge op i halsen, den må ikke kunne dreje ned over skulderen. Og når jeg har det rigtige størrelse, så binder jeg simpelthen et råbåndsknop på min elastik. Sådan der. Og klipper enderne af. Og så skal vi lige have elastikken ind i her, og så har vi så det lille hul på 2 cm, vi skal have lukket. Og der lader jeg faktisk lige de her ender sidde ud igennem hullet, fordi på den måde har jeg også lige fat i min elastik, hvis nu min knude skulle glide fra hinanden. De der 3-årige, de har det med at tage tøjet af på en meget voldsom måde. Så jeg lægger lige elastikenderne her, hvor jeg skal lukke mit 2 cm hul i stikningen. Så jeg lige får fat i elastikken på den måde. Sådan der. Og så har vi lukket af, og vi har samtidig styr på elastikken. Så skal vi have trukket elastik i ærmerne. Og det ved jeg, der skal elastikken ende med at være ca. 15 cm, når den er færdig. Og det er svært at trække. Hvis jeg klipper et stykke af på 15 cm, så når jeg jo ikke rundt, inden det næsten er smuttet ind i. Så jeg tager lige og markerer 15 cm. Og jeg får så lige lidt med elastikken, fordi jeg vil gerne lige have lidt at kunne arbejde med. Så når jeg binder knuden, jamen så er det faktisk de 15 cm, der skal mødes her ved mine markeringer. Så jeg har markeret 15 cm på min elastik, men har altså lige lidt ende at gøre med der, hvor jeg trækker igennem. Og så på samme måde, som vi gjorde i halsen, lige have fanget den her med nålen, og så trækker vi den rundt her i. Ja, der når vi rundt, næsten inden vi overhovedet er kommet ind, så er vi ude igen. Sådan her. Og så skal jeg binde min knude, så mine 2 mærker de mødes. Og på den måde, så er jeg også sikker på at få mine begge ærmer ens i vidden. Så jeg har mine 2 mærker her, og der binder jeg så mit råbåndsknop.
Sådan der. Og jeg lukker hullet på samme måde, som jeg gjorde op i halsen, hvor jeg lige får fat i mine snipper fra min elastik. Sådan der. Så fik vi elastik ind i ærmet også. Men på den her måde, hvor jeg havde et stort stykke elastik at arbejde med, men jeg har styr på målet på min elastik, så er det faktisk til at have med at gøre. Og det andet ærme får nu samme længde, fordi jeg har målet på de 15 cm. Så kom der elastik i to ærmer. Og nu mangler vi simpelthen bare lige at lægge kjolen op for neden. Og jeg lægger den op med små 2 cm. Et lille ombuk her. Sådan der. Sømmene, de skal vende rigtigt. Her har vi jo gjort os umage med at presse for søm ind på forstykket.